Åh, jeg er virkelig blevet sulten. Det kunne være, at man bare skulle spise et æble her. Altså, det her, det må nok smage rimelig godt, tror jeg. Vent, hvad, hvad, hvad? Åh, nej. Det hele springer i luften. Okay. Hvor? Nej, what? Så springer det hele bare i luften. Ved I, hvad der også skal springe i luften? Det kan mit merchandise. Eller, det kan det ikke helt. Men hvis ikke allerede har tjekket mit merchandise ud på geekpump.dk/sendisemc, så vil jeg tjekke det ud lige nu. Der er linken ned i beskrivelsen. Og der er altså lige kommet helt ny skoletaske ud. Det kan klart anbefales. Men i den her video skal vi altså spille Minecraft med, hvor man kan crafte custom æbler. Det bliver mega spændende, fordi æblerne her, de er altså ikke helt normale. Der kommer til at være alle mulige forskellige ting. Så det bliver mega spændende. Se videoen til enden. Og se også videoen til enden for at finde ud af, hvem dagens joke bliver i dag. Men jeg vil ikke trække tid meget længere, og bare sige, lad os så gå i gang. Og hvis du ikke har lavet at subscribe, så skynd dig ned og subscribe, så vi lige kan komme op på 30.000. Der er altså ikke lang vej endnu. I skal virkelig skynde jer. Okay, så det eneste vi faktisk skal gøre, det er, at vi skal over og hugge træet her. Fordi så burde vi nemlig allerede kunne starte. Lad os se. Okay, please, at det her det fungerer. Jeg håber virkelig. Man skal vist bare bruge nogle planks. Og det burde faktisk være det. Men lad os lige skaffe lidt ekstra, bare lige for et sikkerheds skyld, ikke? Fordi ellers er det nok ikke så godt. There we go. Og hvis man laver det om, kan vi gøre så. Yes! Super shears. Og det her burde meget gerne kunne gøre, så vi får masser af æbler. Ja tak, ja tak. Okay. Så er vi ligesom i gang, ikke? Kan I mærke det, folkens? Kan I mærke det? Det kan jeg i hvert fald. Det kan jeg godt love for. Det vi faktisk kan gøre i den her video, det er, at vi kan lave super æbler. Og det kommer til at blive mega spændende, fordi vi skal prøve at klare hele Minecraft af den village. Og hvorfor brænder huset? Åh nej. Vi burde nok lige løbe over, bare lige for at tjekke, om der er sket et eller andet. Det er nok ikke så godt. Okay, der er lavasø. Det betyder, at vi kan komme mega nemt til nether, jo. Og vi skal nok lige åbne den her menu, så kan vi se, hvad vi kan crafte. Okay, hvor er de hen? Er der nogle æbler, vi kan crafte? Overhovedet ikke. Okay, så hvad hvis vi hugger noget træ? Vent, hvad? Man kan crafte et wooden apple? Okay. Det skal vi 100% prøve det her. Lad os prøve at spise æbler. Lad os se, hvad der sker. Vent, hvad? Hvad har Wooden Trail og Haste X? Okay, så hvis vi bare løber rundt her, så kan vi spawne sindssygt meget. Men med Haste X, så kan vi jo bare smadre sindssygt hurtigt. Så kan vi jo få mega nemt 3. Men det er jo genialt. Det er jo virkelig, virkelig genialt. Så nu kan vi jo bare lave flere æbler. Vi har jo rigeligt med æbler i forvejen, så vi kan jo bare... vi burde nok lige skaffe lidt flere æbler faktisk, nu hvor jeg tænker om. Vi kan bare gøre sådan her. Bum, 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 bum. Så har vi masser af æbler. Vi har faktisk allerede 14 æbler. Det er rimelig godt. Og hvis vi bare fortsætter på samme måde, vi kan jo gøre det en gang til. Sådan her. Præcis. Fordi så kan vi nemlig bare løbe rundt, og så kan vi bare smadre det her sindssygt hurtigt, jo. Ja, okay, jeg tror vi har rigeligt nu. Det tror jeg godt nok vi har. Okay, det næste item vi altså skal skaffe, det er faktisk emeralder. Vi skal bruge 4 emeralder for at lave et emerald æble, har jeg set. Så det bliver mega spændende. Jeg tror det er en god idé bare lige at skaffe en lille smule weed, ikke? Fordi så kan vi altså få lidt ekstra mad. Jeg har jo ikke rigtig noget. Kan vi hugge det på nogen hurtig måde? Det kan vi overhovedet ikke. Vi har ingen hoe eller noget. Så vi må tage det på den langsomme gamle måde. Men er det ikke en smed? Vi kunne seriøst bruge 6 led. Men vi kunne bare have dræbt. Vi kan bare dræbe køer, hvis der ikke er noget herinde. Vi burde nok tjekke kisterne først. Emeralder! Ja, yeah, okay. Okay, så vi har allerede 2 emeralder. Det er fint. Okay, og hvad vil du have? 3 emeralder for en leder. Nej. Du kan glemme det. Du kan glemme det, vil jeg. Er der noget herinde? Der er ingenting. Der er en seng, den kan vi godt tage med. Der er en smedje, den tager vi gerne. Og emeralder! Vent. Betyder det ikke, at vi har nok nu? Det gør det. Vent, så vi kan egentlig gå ud nu. Og så kan vi gøre sådan her. Kommer den frem herude? Det kommer overhovedet ikke frem. What? Det er altså noget mærkeligt noget. Men hvis vi lægger det ind. Emeralder. Villager æble. Oh god. Så vi har søgt et villager æble nu. Men jeg ved ikke med jer, men jeg tænker, det er en ret god idé. Bare sådan lige hurtigt at skaffe en smule stentools eller noget, inden der man begynder. Fordi, altså hvis man ikke har nogen tools, så kommer det nok ikke til at gå så godt med de der items. Det tror jeg godt nok ikke. Men vi ved selvfølgelig ikke, hvad villager æblet gør. Skal vi prøve at spise det? Det burde vi nok. Okay, vi crafter lige hurtigt en stenpickaxe. Og vi crafter også en stenøkse, tror jeg. Så vi skal have nogle pinde her. Bum. Og en stenøkse. Lækkert. Er vi klar til, at vi spiser det? 3, 2, 1, nu. Vent. Colin? Hvad vil du? Vent. Sticks for steak? Okay. Jeg klager ikke. Vi har masser af mad. Vi behøver faktisk overhovedet ikke mad mere. Men kan vi ikke bare gøre sådan her? Vi kan jo bare lave uendelig meget. Prøv at se her. Sådan der. Vi tjener bare lige kassen her. Lækkert. Og vi kan trade dirt for æbler. Det skal vi ikke bruge til noget. Vi kunne få flere emeralder, hvis vi ville have det. Det gider vi ikke. Pile. Oh god, det kunne vi også godt have brugt. Men jeg tror ikke, der er nogen farme her, så vi har altså ingen kartofler. Vi må undvære pile. Gulerødder for iron nuggets. Og hvad er det her? Villager staff. Okay. Hvad kan den? Okay, skal vi prøve at højreklik? Vent. Det her, det er OP. Er der ikke stadig en iron golem her i byen?
Vent! What? What? Hvorfor er der så mange gemereller i det brændende hus? Okay, så vi kan faktisk lave flere. Hvis vi mangler villager på et tidspunkt i spillet, så kan vi altså bare lave en ny. Det er meget rart måske. Men hvor er den Iron Golem henne? Det er som om, der ikke er nogen. Der plejer altid at være en Iron Golem. Den skal være her. Vent, den vil jo gerne trade weed for emeraller. Skal vi bare lige skaffe lidt ekstra? Vi kan bare gøre sådan her. Tralalalala. Så er vi også mega højt level nu. What? Der flyver bare levels rundt om mig. Level 20, og vi er altså næsten lige startet på spillet. Vi har været i gang i 7 minutter. Det er måske rimelig godt, synes jeg. Der! Iron Golem! Ja tak. Okay, har vi nogle blocks? Vi har oak leaves. Dem kan vi bruge. Så hvis vi løber over til Iron Golem nu. Sådan her. Så kan vi bare bygge op herpå. Og slå dig. Du burde ikke kunne ramme mig derfra. Nej. Så lad os bare lige dræbe dig, mester. Og du er død. Død. Sådan der. Nu fik vi den. Og det var lige præcis 3 stykker. Det er faktisk det dårligste, man overhovedet kan få. Men det er nok til, at vi kan crafte en iron pickaxe. Let's go, iron pickaxe. Og det betyder, at vi bare kan mine de her faktisk. Okay. Det er måske lidt for OP. Men jeg klager ikke. Det gør jeg godt nok ikke. Okay, det ser ud til det næste æble, vi skal bruge. Det faktisk er lavet af vandspande. Det betyder faktisk, at vi skal ned og mine. Og det er selvfølgelig ikke så heldigt. Det har vi faktisk overhovedet ikke lyst til. Men vi er nødt til at komme ned og mine på en eller anden måde. Sådan så vi kan få nok iron til at skaffe 3 vandspande. Af en anden grund. Jeg aner ikke, hvad der kommer ud af det her. Men jeg ved bare, hvad crafting recipeen er. Anyways, jeg tror, der var en ravine-agtig ting herover, og den kan vi måske bare bruge til at komme ned og mine. Ja, 100% der er jern hernede. 100%. Vent lige lidt, har jeg looting på min pickaxe? What? Vent, hvorfor har jeg det? Det er nok det mest mærkelige, jeg nogensinde har oplevet. Hvorfor? Min pickaxe giver så meget. Hvorfor gør den det? Jeg har også bare lige minet kul, og jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvorfor jeg fik så meget. Jeg har lige 31 jern. Måske vi bare burde skaffe nok allerede til at kunne komme videre. Det er nok ret smart at gøre. Specielt når det går så hurtigt. Prøv at se. Vi har allerede mere end rigeligt jern nu. Det her det er nok til, at vi kan lave fuld iron armor også. Så lad os bare komme op ned fra minen af. Sådan der, så skal vi bare have lavet en ovn. Det får vi bare lige sådan der. Og så burde vi kunne begynde at brænde en masse her. Perfekt. Jamen, så er det jo bare at vente. Tror I, jeg kommer ned i level 100 i den her video? Gå ned og skriv det i kommentarfeltet. Det ville i hvert fald gøre mig super, super glad, hvis I gad smide en kommentar med det. Fordi vi er altså allerede helt op i level 44, og vi har altså spillet i omkring 10 minutter. Det synes jeg er rimelig godt gået, synes jeg. Altså spørgsmålet er, om vi bare lige skulle gå ned til vandet og bare lige skaffe alt det der vand, så vi allerede kan lave skoene med det samme. Det er nok meget smart. Så lad os bare lige lave en masse af de her. There we go. Og så lad os bare komme ned til vandet. Lad os bare tage crafting table med. Så kan det stå og brænde imens. Mega godt. Er der ikke vand herude bagved? Det tror jeg altså, der er. Det skulle der meget gerne være. Var der ikke vand derude før? Det synes jeg, da jeg så. Vent. Jo, der. Det der. Se, der er strand. Perfekt. Så er der 100% vand. Ja, masser af vand dernede. Det kan vi bare lige løbe ned til. Og så kan vi allerede få craftet vores næste æble. Så bliver mega, mega spændende. Der er faktisk også en ravine her, vi bare kunne gå ned i. Det er nok ret smart, fordi der er lava nede i. Så hvis vi skal bruge lava på et tidspunkt. Jamen, så er det jo bare at gå derned. There we go. 4 vandspande. Og det skal bare rundt om et æble. Og det kan vi bare lige gøre sådan her. Og så 1, 2, 3. Men der er et vandæble her. Yes. Og vi har stadig spændende. Okay, måske vi bare lige burde fylde dem. Nej. Jo, ved du hvad? Vi fylder bare en. Tag den med. Super. Skal vi prøve at spise æblet? Jeg gør det 100%. Vent, hvad fik jeg? Water walker og water breathing. Hvad er det her for nogle sko? Vent. Og water walker, betyder det, at jeg kan gå på vandet? What? Jeg kan søge gå på vandet ind i Minecraft. Okay. Det er nok ret OP. Og så vidt jeg kan huske fra en af mine tidligere videoer, så er det altså sådan, at vandsko inde i Minecraft, det er altså gør sådan, så det er, at du ikke kan tage fall damage. Kan det passe? Lad os lige prøve. Kan vi hoppe ned her? Der må vi gå. Jeg tog seriøst ikke fall damage. Okay. Så vi kan ikke dø af fall damage i den her video, det er helt sikkert. Lad os bare prøve at komme til næste æble. Okay, det er nok meget godt, det er blevet nat, fordi det næste, vi skal bruge, det er faktisk, gunpowder. Jeg ved ikke helt, hvad vi får ud af det. Men det lyder lidt voldsomt. Gunpowder. Det kan næsten kun have noget at gøre med at springe i luften. Lidt ligesom på mit merchandise, eller... Men hvis I ikke har tænkt min merchandise ud på geekpumps.dk, så har vi det der tjekket ud lige nu. Der er altså link nede øverst i beskrivelsen. Og alt er vist ved at være klart, så vi kan bare begynde at crafte det sidste armor. Hvad er det, vi mangler overhovedet? Vi mangler bare en hjelm, ikke? Jo, det gør vi. Okay, og det er faktisk bedre end iron armor. Sindssygt. Vi kunne faktisk også bare lige, nu hvor vi er i gang, bare lige for et sikkerheds skyld, crafte en økse, ikke? Så er vi rimelig good to go. Lad os bare smadre ovne og tage dem med os. Fordi, altså, jeg ved ikke, jeg gider ikke rigtig brænde resten. Selvom der var meget lidt tilbage. Det gider vi ikke til. Vi skal finde creepers. Og hvor kunne de dog være? Vent. Er det der et skelet, der rider på en edderkop? Okay, det er vist rimelig rare at finde.
Det er nice, vi lige har fundet det så. Kan vi lige få dræbt dig? Sådan der. Intet gunpowder for dig. Det er tavligt. Men i det mindste kan vi vel få noget godt ud af at dræbe skelettet og æderkoppen her. Der var i hvert fald pile. Og så skal vi bare have slået dem i de hjælde der. Kan vi lige gøre det? Hvis vi lige kunne. Der var gunpowder. Let's go. Og mere gunpowder. Var det nok? Det var nok. Men vi har lige præcis nok. Okay. Måske vi bare lige burde sove, så det kan blive dag igen så. Meget heldigt, vi befinder os lige midt i en landsby, så vi bare lige kan sove, ikke? Ind her. Og vi låner lige din sengmester. Åh nej, der er monster i nærheden. Det er lige meget. Vi bruger bare vores egen ting så. Det er nu blevet dag. Lækkert, lækkert, lækkert. Okay. Okay, du lige lade være, zombie. Kan du lige lade være med at løbe efter mig? Det er da faktisk mega træls. Og der er flere. Det var et skelet derovre. Kan du lige gå væk? Bum. Du er død. Og du er død. Lad os crafte det næste æble, vi skal bruge i rækken. Okay, og det må være det der og gunpowder. Åh nej, I ved godt, hvordan det går med mig og ting, der kan springe i luften. Men inden I lige finder ud af det, skal vi selvfølgelig have dagens joke op på skam her. Og i dag, der er en mand, der kommer op på skam, som har skrevet: hvordan tjekker bierne, om deres honning er god nok? Svaret er selvfølgelig: de tager stikprøver. Og tusind tak for de kommentarer. Hvis du godt så kan se, der kommer op på skam i min næste video, skal du så bare skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du tager for nettet. Det må også gerne være en joke, du selv finder på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af videoen. Men hvis du ikke har lavet at subscribe, så skynd dig ned og subscribe, så vi lige kan komme op på 30.000 abonnenter. Der er ikke lang vej endnu. Det lyder ikke helt, helt smart måske. Burde vi bare... Okay, vi prøver. Vi prøver bare at spise det. Vent, vent! Nej, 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 okay, okay. Det hele springer i luften. Det hele springer i luften. Det er godt der. Det er virkelig godt. What? What? Det hele springer i luften, baby. Okay, okay, okay. Nej, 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 nej. Ah, okay, okay, okay. Lad være. Lad være med at springe mig i luften. Hold op, hold op, hold op, hold op, hold op. What? Hold det op, det larmede meget det der. Og vi har sprunget helt vildt i luften nu. Altså vi kunne måske godt bruge noget mere gunpowder. Jeg vil ønske at det der looting der, det virkede på mobs også. Det kunne være rimelig rart, men det tror jeg desværre ikke det gør. Så vi må nok skaffe noget mere gunpowder på et andet tidspunkt, fordi vi skal ret meget bruge det, når det er, vi kommer ind til end. Fordi så kan vi jo springe den i luften, den der Ender Dragon. Okay, jeg har lige fundet ud af, at det næste æble vi skal bruge, det er faktisk et blazing æble. Og Det skal man faktisk bruge gunpowder til. Hvilket er lidt uheldigt, fordi så betyder det, at vi skal ind til end. Eller ind til nedre er det faktisk, det er overhovedet ikke end. Men der var heldigvis en lavasø herovre, så den kan vi bare bruge til at komme direkte til nedre. Hvilket er rimelig rart. Hvordan er det nu, man gør? Man sætter der, og sådan der, ikke? Sådan der, sådan er så klar. Og vi burde nok lige, bare lige for en sikkerheds skyld, finde noget gravel. Og det er der heldigvis lige hernede. Sådan så vi altså allerede kan få lavet en flinten stide, og så kan vi altså bare komme i nedre. Der ligger gravel lige her, eller flint lige her. Okay, det var allerede smadret på forhånd. Det må være på grund af alt det TNT der. Det var meget godt, at jeg gjorde det så. Og lidt ekstra dirt kan vi godt tage med, så har vi byggeblocks. Lækkert. Og så er det ellers bare til nedre. Bum. Vent, vi er seriøst lige spawnet i et Enderman-område. Okay, det skal vi lige huske. Ved du hvad, vi tager lige koordinater her, så det gør vi lige. Og så tænker jeg bare, at vi starter med at finde blazes faktisk. Fordi det er det næste æble, vi skal bruge. Og hvad skal... Okay, okay. Seriøst, det her biome ligger lige her. Der ligger fortresset. Og min portal står seriøst lige der. Det her, det er det mest heldige spawn, jeg nogensinde har haft i nedre. Gå ned og smid et like for det, folkens. Det vil gøre mig mega, mega glad. Vent, virker det her herinde? Vi kan seriøst lave emeraldbloks herinde. Okay. Så nu skal vi egentlig bare løbe rundt herinde. Og så skal vi bare lige finde der, hvor blazesne faktisk spawner. Og så er vi altså good to go. Så kan vi allerede komme videre. Og det var heldigvis ikke så svært. Jeg er ret sikker på det her, er det ikke det? Jo, okay. Det her det er det mest heldige video, jeg nogensinde har haft. Det har taget mig omkring 20 minutter nu her til. Og vi er allerede herinde, og vi får bare lige dræbt de her blazes. Bum, bum og bum. Okay, vi har 10 blazes nu. Vi burde nok bare smadre den her spawner faktisk. Det gør vi sådan der. Og hvis vi laver det om, vi skal bare bruge 4 blaze powder. Sådan her. Så burde vi kunne lave vores blazing apple. There we go. Blazing apple. Perfekt. Okay, så har vi det. Jeg ved, hvad det gør. Jeg har ingen idé. Altså, jeg tænker bare, vi skal prøve at spise det. Lad os gøre det. Okay. Hvad er det for nogle effekter? Fire resistance og lava. Wow. Vel, kan jeg gå på lava? Kan jeg seriøst gå på lava nu? Tør jeg overhovedet prøve det? Det ved jeg ikke engang, om jeg gør. Vi skal nok hele vejen dernede for at komme til at gå på lava, hvis i så fald. Jeg ved ikke helt, om jeg tør. Jeg ved faktisk virkelig ikke, om jeg tør det her. Det er nok ret risky. Okay, vi gør det. Vi gør det. Hop. Der. Vi tager jo heldigvis ikke fall damage alligevel. Kan vi gå? Det kan vi. Og vi kan også bare svømme i det, hvis vi skifter. Okay, det er genialt det her. Det er jo seriøst genialt. Jeg kan bare løbe rundt hernede. Men vi burde nok lige komme op igen. Bare fordi vi skal jo op og have fat i det blå
biome. Okay, jeg har fundet ud af, at det næste æble, vi faktisk skal bruge, overhovedet ikke er herinde. Så vi skal vente lidt med det blå biome. Det er meget godt, at det ligger tæt på portalen, ikke? Fordi så kan vi altid komme tilbage. Men det næste, vi faktisk skal bruge, det er diamanter. Vi skal have diamanter, og vi skal bruge obsidian. Så jeg burde nok lige skynde mig en smule ned og skaffe nogle diamanter. Heldigvis kan man bruge sådan en glitch, så man faktisk kan se under lava, og det er ret smart. Der er diamanter. Er det diamanter? Seriøst? Okay, vi kan bare mine dem. Vi miner de her diamanter. 100%. Please. Jeg fik 4! 5! Okay, det er mere end rigeligt. Perfekt. Men kan vi ikke også tjekke under her? Det kan vi nok godt. Er det ikke noget med, man kan gøre eller andet specielt her? Måske. Måske kan man. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer præcis. I hvert fald kan vi bare gå ind og lave en, hvis det er, vi skal finde et eller andet. Men jeg ved ikke hvorfor, men vi har stadig fortune, hvilket er meget heldigt. Altså, vores pickaxe, den giver åbenbart fortune, selvom vi ikke har nogen effekter eller noget. Det er meget rart, faktisk. Så lad os bare komme op til overfladen lige om lidt, fordi vi skal bare lige skaffe noget obsidian først, faktisk. Så vi laver lige en diamond pickaxe. Here we go. Lad os bare lige hugge lidt obsidian. There we go. Okay, vi har allerede 2 stykker obsidian. Lad os se, vi har over nu, og det burde faktisk bare være så simpelt, at man skal lægge 2 lavaspanden sådan her. Og 2, og ikke diamanter, men obsidian, og så den der midten. Hero Brine æble. Okay, jeg tænker, vi prøver at spise det, og så lad os se, hvad der sker. Okay, vi burde nok, okay, bare lige for et sikkerheds skyld, ikke? Vi burde faktisk have et skjold med os alle steder, hvor vi går hen. Bare fordi, hvis der kommer creeper, eller kommer et eller andet andet, altså nu hedder det Herobrine æble, det kunne godt være, det var noget farligt. Så lad os lige lave et skjold og tage med os sådan der. Og lad os spise det. Vi prøver. Vi spiser nu. Vent, hvad? Hvor er jeg henne? Nej, hvad? Okay. Herobrine er efter mig. Herobrine er her meget efter mig. Til gengæld har han allerede taget noget damage, og det er meget godt faktisk. Hvor er jeg henne lige nu? Lad os spise. Vi kan godt. Blokere. Super. Vi fighter ham. Fight Herobrine. Go. Okay, vi tager ham. Tam, Shadys. Kom nu. There we go. Det er perfekt. Han slår lidt langsomt. Det er meget godt. Vi kan nå for 2 hits, og så slår han mig en gang. Det sker bare ikke. Det kommer ikke til at ske på nogen måde. Så jeg løber bare over vandet her. Han kan også løbe på vandet. Oh god, jeg havde glemt alt om, at Herobrine kunne løbe på vandet. Men kan du komme under vandet? Haha. Se. Nu er du totalt meget færdig. Herobrine, du får tæsk. Fordi jeg kan nemt dræbe dig, så længe jeg har low ground på dig. There we go, og there we go. Vi blokerer. Bare blokerer. Hittes. Go! Vi fik... Vent, hvad? Herobrine sword? Det skader 10 attack damage. Yes, vi blev tippet direkte tilbage. Lækkert! Og vi fik et Herobrine svær. Jeg ved, hvad det kan. Kan vi slå? Altså, det skader 10, så det skader ret meget. Lad os se. Vi kan i hvert fald one hit. Kan det højre klik? Hvad? Jeg kan kaste mit svær. Vent. Det skader vist ret meget. Kan vi lige dræbe den der hest? Kan vi lige det? Det kunne vi. Okay. Så vi kan kaste vores svær nu. Det er ret sindssygt det her. Det næste vi skal bruge, det er et lucky æble hedder det. Og det har vi faktisk allerede råd til, fordi man skal bare bruge 2 guld og 2 diamanter sådan her. Og sådan der. Lucky apple. Og jeg ved ikke med jer, men jeg tror... at vi skal lade være med at dø her, det er helt sikkert. Det tror jeg virkelig, vi skal. Hvorfor kan jeg dø af det her nu? Hvorfor kan jeg ikke... Jeg kan ikke gå på lava mere. Og hvorfor virker min vandting ikke? Sådan der! Nu burde det virke ikke... Vent. Hvorfor har jeg fået en bue? Det virker mærkeligt. Hvad er det her? En Artemis-bog? Vent. Hvad gør den? Vent, jeg kan skyde med... What? Det virker meget mærkeligt. Jeg har lige pludselig bare fået et bud i min inventory. Lad os komme ind her. Og så tænker jeg måske, at vi skal bruge det her lucky æble, mens vi står og prøver at dræbe en enderman. Okay, vi kan dræbe den her. Vi dræber 100% den enderman her. Vi spiste det. Vi spiste det. Dræb den. Dræb. Fik vi noget? Fik vi søgt lige ingenting. Vent! Der spawner blocks bag mig. Oh my god. Vent, vi kan bruge det her. Vi kan bare lave flere lucky æbler. Det er jo genialt. Vi har pure luck i 9 sekunder mere. Kan vi nå at finde en enderman på den tid? Det ved jeg ikke, vi kan. Ved du hvad, vi gør bare sådan her. Perfekt. Der har vi masser af guldblocks. Så kan vi lave mange flere af de æbler. Og det her burde give os nok til diamond armor, faktisk. Hvis vi fortsætter. There we go. 2 stykker lucky æble. Og enderman. Okay, vi spiser. There we go. Og lad os dræbe dig. Go. Og go. Vent. 10 enderpøl. Okay. Det virker ret godt, det her ser ud til. Super, super, super. Og vi kan lige mine den der, så får vi lidt meget af det. Og hvis vi løber videre her, så
burde vi måske være heldige at finde Enderman mere. Det kunne være virkelig rart. Folkens, ved I hvad? Jeg tror altså også bare, vi risker det hele nu. Det tror jeg, vi gør. Ved I hvad vi... Altså 100% gør. Det vi gør, det er, at vi går ud, og så laver vi det næste æble. Fordi det næste æble kræver faktisk kun Ender Pearls. Og vi burde nok også lige lave Diamond Armor nu, hvor vi er i gang. Bare lige for at være på den sikre side, ikke? Diamond Armor, let's go. Vi gør bare sådan der. Og så skal vi bruge en hjelm også, fordi vi har jo nogle vandsko, som nok er ret gode at beholde på. Og hvis vi lige crafter det næste æble allerede med det samme, så sådan her. Og ligger et æble i midten. Ender Apple. Try and eat me. Okay, efter lidt research, hvor jeg bare lige har stået stille, der har fundet ud af, at det næste æble, vi skal bruge... Vent. What? Hvad står der i chatten? Hvis du ikke er forsigtig, kan den her teleportere dig til en helt anden lokation. Det lyder meget mere... Ved I hvad, folkens? Jeg risker den. Jeg risker den. Vi bliver ved med at spise. Vi bliver bare ved med at spise. Det er fint. Det er sikkert helt fint. Bare spise masser af æbler, så kan vi jo bare teleporte. Vent, vi kan jo gøre sådan her. Vi kan jo seriøst bare teleportere hen mod portalen. Det er jo genialt. Så hvis vi lige laver lidt af de her, så kan vi teleportere den vej. Jeg ved ikke, hvordan vi skal komme der ind, men nu gør vi det. Og hvis jeg bare lige ser, hvilken retning. Den her retning. Okay, vi skal bare den vej. Jamen, perfekt. Så er det jo seriøst bare at spise æbler. Og så kan man komme hele vejen over til portalen, åbenbart. Det... Vent! Hvad skete der lige? Jeg blev lige tippet. Var det det, det betød? Jeg blev lige tippet hele vejen ind til end. Jeg behøver seriøst ikke flere. Okay. Ej, perfekt, perfekt, perfekt. Fint nok. Vi har brug for nogle blocks. Vi har ingen pile næsten. Vi har kun 2 pile. Det er ikke nok til at dræbe den. Vi kan gøre sådan her. Oh god. Jeg følte mig lidt stuck der. Super. Okay, det næste vi skal bruge er faktisk en kyst. Kan vi seriøst få... Vi kan få en kyst. Oh my god. Hvad gør vi her? Kan jeg ikke bare... Jeg kan jo kaste det her. Det er genialt. Vi har seriøst nok. Okay, vi skal nok lige ned herfra. Vi skal nok ret meget ned herfra. Bum. Og hvis vi sætter en crafting table, så kan vi hurtigt lave det. Hvis vi er meget hurtige. Hvad kan det her? Vi har et æble nu. Vi spiser det. Vent. Flight. Vi kan flyve. Jeg kan flyve. Oh my god. Vi kan gøre sådan her. Det var en. Og vi har fået crystalen. Der. Så kan vi lave flere af dem nemlig. Perfekt. Vi smadrer bare den der. Og vi har fået den crystal. Der er en heroppe. Den smadrer vi også bare lige med det samme. Og den her nede. Perfekt. Og den der. Perfekt. Så har vi også den. Vi mangler ikke flere. Men vores flight løber nu. Oh god. Ikke godt. Ikke godt. Ikke godt. Og hvor blev mit svær af? Jeg synes lige mistede mit svær. Har jeg ikke det? Come on. Virkelig? Jeg kan ikke ramme. Oh god. Vi gør sådan her. Jeg kan ikke få lov til at springe, fordi at den der Enderman forhindrer mig. Åh oh, nej. Virkelig? Vi er nødt til at vente på, at næste gang den kommer ned, så. Vi sprang lidt. Vi sprang lidt af den. Okay, det er fint nok. Den har taget ret meget damage nu. Den kommer ned. Den kommer ned. Oh god. Vi skynder os nu. Placer. Spring. Placer. Spring. Placer. Placer nu. Den kunne ikke placere. Oh god. Den skal bare dø nu. Vi er nødt til at bare få den. Jeg kan ikke komme derind. Sådan der, vi ender pøllet. Men det kommer ned, den kommer ned, den kommer ned. Har jeg ikke et eller andet? Jeg har stadig mit... Jeg har fået mit svær igen. Jeg har søgt fået mit svær igen. Oh god. Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god. Lad os lige tippe ind til den. Ind til dragen. Sindssygt godt. Nu dræber jeg den. Jeg er ligeglad. Lad mig få den. Lad mig få den. Okay. Jeg har en god idé nu. Jeg har en vild idé. Du kan godt dø med dig. Enderman. Dø. Sådan der. Okay. Sætter crafting table. There we go. Ligger et æble. Og ligger en kystus rundt om. Fordi så laver vi et super æble mere. Og så flyver vi efter den. Nu dræber vi den simpelthen. Jeg gider ikke vente mere. Op til den. Vi skyder. Kast mit svær. Det er løgn. Giv mig sværet. Jeg fik den. Jeg dræbte lige Ender Dragon med et kastet svær. What? Okay. Men det var simpelthen alt for den her video. Hvis du er der, så vil jeg gå ned og smide kæmpe like på videoen. Og subscribe til kanalen, så vi kan komme op på 30.000 abonnenter. Det kunne være mega, mega fedt. Og ellers så er der ikke så meget at sige, end hvis I spejler det til video alle sammen. Hej.